Jeg er ordblind. Der er stor forskel på tilbud til ordblinde elever i folkeskolen. Kun hver tredje kommune har en handleplan for, hvordan de skal hjælpe ordblinde elever. På Drengens Skole er der ikke udtænkt en handleplan. Får jeg nogensinde en uddannelse? Min skole ligger 20 km væk. Som resultat af skolesammenlægning gør man op med de nære skolebegreber med de konsekvenser, det kan have med nedlæggelse af arbejdspladser, indskrænkelse af nærdemokrati og lange transporter for lærerelever. Hvordan skal jeg nu komme i skole? Hele min familie fejrer islams største festdag, Eid, derhjemme nu. Den danske folkeskoles kalenderår følger de kristne højtider og tager derfor ikke hensyn til andre religioners højtider og festdage. Jeg har ikke kunnet få fri. Side 72 mangler i vores bog. Produktionen af nye skolebøger til landets folkeskoler er faldet drastisk de sidste 15 år. Det er blandt andet grundet nedskæringer på skoleområdet. Skal vi så bare lade være med at lave opgaver? Jeg er blevet fyret. Resultatet af regeringens genopretningsaftale bliver, at ca. 17.000 offentlige ansatte vil miste deres arbejde i år 2011. Hvad skal jeg nu gøre? I forstår nichts. En undersøgelse viser, at mulighederne for at give støtte til elever med særlige behov bliver forringet på over halvdelen af landets folkeskoler. Wie soll ich je Dänisch lernen? Jeg vil ikke vise mig nøgen foran andre. Dansk Folkeparti vil afskaffe religiøse særhensyn som badeforhæng til muslimske børn. Hvordan kommer jeg så i bad efter idræt? Teksten er alt for nem for mig. Teksten er alt for svært for mig. 31% af kommunerne skærer næste år ned på den specialpædagogiske indsats uden for klasserne, og 35% sparer på støtten til elever med særlige behov i normalklassen. Ingen af os får noget ud af det. En folkeskolelærer skal forholde sig til